Hej og velkommen til aftens nyhedsrapportage. Ugens tema er Sevilla. I aftens program skal vi høre fra en kendt historiker inden for Sevillas historie og traditioner. Derudover skal vi besøge kendte seværdigheder som Torre del Oro, Plaza de España og San Josef. Maria Luisa-parken er placeret lige uden for Sevillas historiske bymidte og er byens primære grønne område, skønt dekoreret med masser af keramikflisebænke, springvande, søer, statuer, og der er endda et lille bjerg, Monte Guadalú, med et kunstigt vandfald og en lille ø med et lysthus. Parken er opkaldt efter prinsesse Maria Luisa de Orleans, som donerede landarealerne fra San Telmo-paladset til byen i 1893. Parkens originale design med brede alléer i træernes skygge og mange monumenter og springvand blev bragt til live af den franske landskabsarkitekt Jean-Claude Frostier i 1911, og konstruktionen stod færdig i 1914. Plaza de España. Denne bygning er Spaniens mest imponerende, lige efter katedralen for den størrelse og storhed. Plaza de España blev bygget til den ibero-amerikanske udstilling i 1929, sammen med mange af pavillonerne, man kan se rundt om og i Maria Luisa-parken. Dets skaber var Aníbal González. Stilen var en blanding af renæssance med typiske byelementer, som blottede mursten, keramik og smedejern. Smedet af Domingo Pyle. Gulvet er halvcirkulært, og det er domineret af to tårne, hvoraf de begge har en side, der indrammer den centrale bygning, hvor hovedsalene befinder sig. Mellem de to tårne løber et netværk af gallerier med en arkade af halvcirkelbuer, der leder til udgangen forskellige steder på pladsen, hvor springvandet står. Plaza de España er en måneformet murstensbygning bygget i renæssance og maurisk stil. Samme stil som tårnene ved enderne af bygningen. Foran bygningen følger en 500 meter lang kanal bygningens facade, som bliver krydset af 4 broer. De 4 broer er et symbol på de 4 gamle kongeriger i Spanien: Castilla, Aragon, Navarra og León. I midten af det hele er selve pladsen, også kendt som Sevillas Venedig. Det er en stor turistattraktion og er slutpunktet for mange af hestevognsturene. Pladsen befinder sig inde i Maria Luisa-parken og ved siden af Isabella la Católica, gågaden. Med sine 50.000 kvadratmeter er pladsen på størrelse med 5 fodboldbaner, og bygningens balkoner er et fantastisk sted at tage billeder fra. Specielt den centrale balkon er særdeles smuk og imponerende. Langs væggene ud mod kanalerne er der 48 indhak med bænke, en bænk for hver provins i Spanien. Og hver eneste er med et relaterende kort og fakta, designet på farverige keramikfliser. Spanske turister får ofte taget fotos med familie og venner på bænken med kortet for deres provins. Capilla di San José på Cala Jovellanos. San José-kapellet ligger i Jovellanos 10. Kapellet blev bygget mellem 1699 til 1799. Hovedskibet blev bygget af Pedro Romeo, og det vigtigste kapel af Esteban Paredes. I dag drives kirken af franciskanske munke. Kirken er lille og har en rektangulær form med et skib og en lille passage. Kapellet har billeder af Santa Justa og Santa Rufina, som er søstre. De er anset som skytshelgener i Sevilla. Det allervigtigste er altertavlen, som er en nyklassisk smuk stil. Torre del Oro, også kaldet Guldtårnet. Torre del Oro er et historisk vagttårn, som blev bygget i det tidligere 1300. Det er et af Sevillas mest fotograferede landemærker, som er praktisk placeret ved en åben promenade nær floden Guadalquivir, tæt på byens historiske center. Det gyldne tårn er arv for almohades, som kontrollerede store dele af Sydspanien, indtil genindvielse af området af de kristne. Navnet, det gyldne tårn, stammer formentlig fra udseendet af de keramiske fliser, som er originalt dekorerede tårner. En anden begrundelse for navnet kan være, at der engang var aflæsset guld nær det samme sted, under den tid, hvor Sevilla havde monopol over handlen med den nye verden. Byggestilen er hovedsageligt en maurisk byggestil, men den har også et snert af renæssance. Måden man genkender den mauriske byggestil er blandt andet ved hjælp af buerne. I stedet for buerne er runde og tunge, så de er mere spidse og nøgleformede. Den gotiske stil er kendetegnet ved en byggestil fyldt med lys. Der er tale om runde og glatte flader, som danner forskellige cirkler og halvcirkler.
Buerne er tungere, men har stadig en lille spids. Den gotiske byggestil bestræber sig på at komme så højt op som overhovedet muligt. Det kan ses på dette billede. Tårnet var bygget omkring år 1220 af Abo Oela. Tårnet var en del af byens forsvarsvægge og var linket til en ottekantet tårn i nærheden, som også er bevaret. På dette tidspunkt var det brugt til at overvåge adgang til byens port. En stor tyk jernkæde forbandt Torre del Oro med et andet tårn over på den anden side af floden. Om aftenen var kæden hævet for at blokere for alle uvedkommende skibe, der ville ind uden tilladelse. Efter generobringen af Sevilla var tårnet brugt som et fængsel. Det blev senere en tradition, at kong Peritus elskerinder brugte det som husly. Senere blev tårnet brugt til forskellige formål, og der var forslag om, at det skulle livreddes. I dag er det gyldne tårn hjemmet for Navalmuseet. Navalmuseet har en samling af byens rige maritime historie og en god forbindelse med den nye verden. Hej, jeg står her med frøken Gracia, som har taget en Ph.D. i spansk historie. Velkommen. Mange tak. Kan du fortælle mig, hvad der er interessant at se her i Sevilla? For det første skal du se tårnet Torre del Oro, som er det nuværende Navalmuseum. Det ligger nær floden Guadalquivir. Derudover er der Plaza de España, som er en smuk bygning. De bruger den endda til filmoptagelser. Sevilla er kendt for sin stærke religiøs overbevisning, og jeg er blevet fortalt, at de holder noget stort her i påsken. Kan du fortælle, hvad det er? Der kommer et stort påskeoptog her i Sevilla, for at markere Kristi død, samt hans opstanden og sejr over døden. Begivenheden finder sted i hvert hjørne af Spanien, men den mest overstrømmende fejring sker i den sydlige del af Spanien, specielt her i Sevilla. Er der nogle specielle traditioner? Der er mange traditioner knyttet til Semana Santa, men den mest ikoniske ceremoni er gadeoptoget, der fejrer Kristi passion. I Sevilla tager ceremonien form af en højtidelig parade med religiøse kunstikoner kendt som tronos, som bæres gennem byen hver aften fra palmesøndag til påskedag, og som andagtigt og respektfuldt beundres af befolkningen. Processionerne findes sædvanligt sted om aftenen og oplyses af fakkelild, der tilføjer en stemning af middelalderlig mystik til den højtidelige begivenhed. Nogle steder er processionerne ledsaget af musikere, hvis musik står i skarp kontrast til den tavshed, som udstrømmer fra de sortklædte tilskuere, der sørger over tabet af frelseren. Hvad med deres beklædning? Hvad går det ud på? I Spanien bærer man disse uniformer for at fremkalde følelser af dyb hengivenhed under ceremonien. Disse uniformer har til formål at minde om Nazarenos, folk fra Nazareth, og de bæres kun af religiøse broderskaber, som er ansvarlige for statuerne og for at organisere processionerne. Hele uniformen bruges til at skjule deres identitet, og med andre ord får man alle deres Tak for din tid. Ha' en fortsat god dag. Det var så lidt. Tak fordi I så med. Se med næste gang, når vi besøger katedralen og andre seværdigheder.